holde fokus på vores antennemontør Jan, når han fortæller dig om, hvordan man installerer en tv-antenne korrekt, så den kan modtage det digitale signal. Efter tv-signalet er blevet digitaliseret, oplever nogle seere, at de ikke altid kan modtage alle tv-kanalerne via deres antenne. Her er det vigtigt at huske 3 ting. Retning, polarisering og antennens højde over jorden. Som udgangspunkt anbefaler jeg, at du bruger en retningsfølsom antenne. Lad os tage punkt 1. Retning. På denne hjemmeside kan du indtaste din adresse og få oplyst, hvilken retning din antenne skal drejes. Det kan godt være, at det lyder lidt kedeligt, men det behøver det ikke at være. Når det er gjort, så kommer vi til punkt 2. Polariseringen af din antenne. Generelt sender alle hovedsendere et vandret polariseret signal, og hjælpesenderne et lodret. En optimal modtagelse kræver, at din antenne den er drejet tilsvarende. Og så tredje og sidste punkt. Husk at finjustere højden på din antenne, også når den er 10 meter over jorden. Inden du går i gang med alt dette, så er det en god idé lige at tjekke, om der er knæk på dit antennegabel. Og husk at fjerne det analoge filter, hvis du bruger din gamle TV2-antenne. Vi tager den en sidste gang. Tænk tredimensionelt. Retning. Polarisering. Og antennens højde over jorden. God arbejdsløst.